Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der vil jeg bare lige sige, at på fredag der kommer der livestream med min lillebror og nogle af hans venner, og måske nogle af mine venner. Men i dag vil jeg bare lige vise jer min Theme Park Tycoon, min pakke i Theme Park Tycoon 2. Ja, jeg ved ikke hvorfor, det var virkelig random, men det er et spil, som jeg nogle gange bare går ind og spiller. Og ja, som sagt, husk at gå ind og kigge min livestream på fredag. Den kommer der omkring fra klokken 7 og fra klokken 3 om eftermiddagen og opad. Så ja, hop endelig ind og følg med. Det er som sagt mig og nogle af mine lillebrors venner og min lillebror og måske nogle af mine venner. Men i dag vil jeg bare lige vise jer min bakke her. Ja, jeg ved ikke hvorfor jeg skulle sige det hele 2 gange. Der er noget blinklys og rollercoasters og så er der tog, der går over hele bakken, og så er der mere blinklys og boder og slap af steder over det hele skilte. Jeg ved ikke hvorfor. Hvorfor er den her? Hvorfor har den gjort sådan? Der skulle stå med slash drikke. Ja, drikke. Så det er rigtig spændende. Men hop der endelig ind og se min livestream. Og ja, så ses vi vel bare på fredag. Håber. Nå nej, der er lige en ting her. Det er ikke en så vigtig ting, men jeg vil bare lige sige, at hvis vi runder 100 abonnenter her på kanalen, så laver jeg en 100 subscribe for at lave noget crazy. Og hvis vi runder 100 likes på den her video, så prøver jeg noget mærkeligt med, som I kan skrive i kommentaren, hvad er. Men ellers så vil jeg bare sige tak for, at I så med, og I må fortsat have en god dag. Hej hej.